Lad os prøve at se nærmere på, hvordan man løser sådan en anden ordens inhomogen differentialligning, som eller med konstante koefficienter. Og det er en differentialligning, der har den her form, der hedder a gange med y dobbeltmærke plus b gange y mærke plus c gange y. Det er lige med en eller anden funktion f af x, som afhænger af den uafhængige variabel x. Og for at vi kan løse den her, så skal vi faktisk først finde en løsning til den homogene differentialligning, altså differentialligning, der minder rigtig meget om den oprindelige. Faktisk så har den præcis samme venstre side, altså a gange y dobbeltmærke plus b gange y plus c gange, eller b gange y mærke plus c gange y, men det hele det skal være lige med 0. Og det her har vi dækket tidligere, hvordan man kan finde en løsning til det. Så hvis man løser den her, så får man en løsning til det homogene ligningssystem, som vi kalder for YH, som er givet ved en eller anden konstant A, ganget med, lad os bare kalde den for Y1 af X, plus en eller anden konstant B gange Y2 af X. Jeg skal skrive X, ikke T. Så langt så godt. Og når vi så har bestemt den her homogene løsning, så kan vi finde det vi kalder en partikulær løsning til den inhomogene ligning herop. Så de ting vi de skridt vi skal igennem, det er det første vi skal gøre, det er at finde homogen løsning. Sådan der. Og skridt 2, det er så at finde det vi kalder en partikulær løsning. Yp af x, en partikulær løsning, partikulær løsning, og den finder man ved at gætte på noget, der ser lovende ud, og så indsat i den oprindelige differentialligning, og så se, jamen, hvordan opfører det her sig. Så lad os prøve at se, hvordan man finder et fornuftigt gæt. Og jeg vil lige låne den her med ned. Så jeg har den her med. Så hvis vi har en differentiel ligning på den her form, så kan man forestille sig, at man har sådan en gættetabel. Kunne man godt kalde den, som fortæller noget om, jamen, hvad er det for en partikulær løsning, man skal gætte på, hvis f af x ser ud på en bestemt måde. Så her har vi, hvad f af x er, og så har herover der har vi, jamen, hvad er vores gæt på den partikulære løsning. Det skulle være yp af x herover. Så hvis f af x er et polynomie af grad op til n, så skal vi også gætte på, at yp også er et polynomie op til n. Og det kan for eksempel være x i anden, og det vil man så typisk skrive som, og nu havde vi brugt a som konstant før, så vi siger lige c gange x i anden plus d gange x plus e. Så der har man nogle konstanter herover i polynomet, man skal have til at gå op med differentialligning og den funktion, man har givet f af x herover. Men man gætter simpelthen på, at yp af x ud på den her måde, sætter det ind i differentialligning, og så finder man ud af, hvad skal c, hvad skal d og hvad skal e være, for at det her hænger sammen. Så langt så godt. Der er også nogle andre muligheder. Hvis den funktion, man leder efter herover, det er en eksponential funktion, altså det er e opløftet i en eller anden størrelse her i alfa gange x, så gætter man på, at løsningen herover, det er også noget i stil med, jeg skal undgå den der konstant a, det så bliver noget med c gange e i alfa gange x, og der må godt være en konstant på herude foran os. Og hvis man har noget med cosinus til en eller anden vinkel, og bare kalde den omega til x, så gætter man på, at løsningen er et eller andet med c gange sinus til omega gange x plus d gange cosinus til
omega gange x. Sådan der. Og tilsvarende, hvis man havde set noget med sinus til omega gange x, så ville man få præcis det samme som det herovre. Så i nogle enkelte tilfælde kan man løbe ind i, at den funktion, der driver løsningen, altså f af x her, faktisk, når man indsætter den herover, løser den oprindelige differentialligning. Det betyder, at man løser den homogen differentialligning. Det betyder, at man aldrig får noget, der kommer til at passe herude. Og så har man en chance mere, og det er at... lad mig lige skrive det ned her. Hvis f af x løser den homogene, differentialligning. Det fik jeg lige gemt væk her bag billedet. Så prøv med x gange, og så havde vi så den her, det gæt vi ellers ville have benyttet, x gange y og p, altså det gæt man ellers havde. Nogle gange er det det, der skal til, for at man kan finde løsning. Så for eksempel, hvis man havde en differentiel ligning, hvor e i x'te var f af x, og e i x'te også løste den oprindelige differentiel ligning, så skulle man prøve med, at yp af x, det fik jeg skrevet uheldigt herover, at det så skulle være x gange med e i x'te. Så er man nogle gange i stand til at finde en løsning. Så det er sådan opskriften på, hvordan man gør. Bagefter så laver jeg en ny video, der viser, hvordan vi gør i nogle bestemte tilfælde. Ellers så ender det med at blive nogle vildt lange videoer, det vil jeg gerne prøve at undgå. Men jeg håber, det giver et overblik over, hvordan man tilgår problemer af den her slags, og så ser vi bagefter på nogle specifikke eksempler.